Lille og shit. Juhu! Instruktion til tyr 1. Et chaché, gå stå, tilbage chaché, gå stå. Herrens højre hånd anbringes i damens talje. Kameraet er placeret ved siden af musikken, og par 1 har altid musikken i ryggen. Tur 1. Lad os sæt. Kompliment til egen partner. Kompliment til Jørgen. Og rød. I chassis. Hilser. Første og andet par. Og rundt med højre hånd og tilbage på egen plads. Nu skal par 1 under, par 2, og herren fører damen rundt. Og nu skal de tilbage igen, hvor par 2 går under par 1. Kompliment. Og til corner. Og rundt. Par 3 og par 4. Kompliment. Og rundt. Par 3 skal under på 4. Og på 4 skal under på 3. Kompliment. Og kompliment på corner. Og rundt. Og hilse og tilbage igen. Og rundt med højre hånd. Og tilbage på egen plads med far. Så er det par 2 under par 1. Det er omvendt. Og så par 1 under par 2. For nu er det par 2's tur, og ikke par 1's. Og rundt med corner. Par 3 og par 4. Og rundt. Og på plads igen. Og på 4's tur, så de skal under først. Og på 3. Kompliment. Og corner. Og rundt. Den sidste gang. Og det er klap. Instruktion til tyr 2. Et chassé kryds over. Og et chassé kryds over. Og et chassis kryds over. Og et chassis kryds over. Chassis på række. Kom ud igen. Og ind og find egen partner. Og ud på egen plads. Her ses de bagfra. Et chassis på stå. Og det er vigtigt på vej tilbage, at herrens højre hånd placeres på kvindens talje. Tur 2. La Victoria. Komplimentturen. Kompliment. Kompliment til corner. Og rundt. Med corner. Tilbage på ham, yes. Par 1 og 2 hilser. Dame frem. Til venstre kompliment. Et chassé kryds over. Og et chassé kryds over. Og rundt. Og rundt. Og ud på rækkerne. Et chassé. Stå, stå, tilbage chassé. Et chassé og ind og finde egen partner. Og ud til pladserne igen. Så er det på 3 og 4. Stemme frem. Til venstre kompliment. Et chassé kryds over. Og et chassé kryds over. Og rundt. Og ud på rækkerne. Et chassé. Stå, stå, tilbage chassé. Stå, stå. Og finde partner, og tilbage igen. Så er det bare et og par 2 igen. Til venstre kompliment. Et chassé til højre, og et chassé til højre. Og rundt, og rundt, og ud på rækkerne. Et chassé til højre, til højre. Partner, og ud på egen plads. Det træder flere igen. Til venstre.
Et til syg kryds over, og et til syg kryds over, og ud, og ud, og ud på rækkerne. Et til syg kryds tilbage til syg kryds. Et og find mig en partner. Tur 3. Lemuline. Damemøllen. Kompliment. Kompliment til kornet. Og rød. Halvvejs i damen. Og det igen. Og kvinderne føres af 10 kvinder. Ja. Så er det par. Kvinden kan. Ja, der går herren til. Og kvinderne føres i en gang i damen. Og rundt halvvejs. Og igen. Og tilbage fra egen. Så er det kvinden fra 1, der lukker kørende. Hold da op, Benson. Og herren fylder en gang. Og rundt halvvejs. Tilbage igen. Og rundt. Det gør hun ret godt. Og der er den sidste gang. Og halvvejs. Og her er den sidste gang. Og der herrerne ned på knæ. Og de får damerne ind på plads. Instruktion til tyr via. Dame til side. Kryds over. Balance. Balance. Sæt sig tilbage. Kryds over. Balance. Det her er så en afvisning, hvor hænderne fungerer som en slags kæde. Og sådan her ser den ud, når vi danser. En enkelt gang afvisning og tilbage igen og stød. Halvkæde sker på den måde, at man tager højre hånd frem, griber egen partner med venstre og rundt med højre hånd. Og som altid placeres herrens højre hånd i taljen på kvinden. Tur 4. Levisit. Visitturen. Kom lige bare til egen partner, og kom lige bare på bordet. Og rundt. Har I ikke på visit? Men bare tag afvist. Næ. Par 2 vil gerne danse. Woohoo! Kom lige mig. Det er det, du er dame ind foran. Så over. Hvad siger? Hvad langt siger? Og så skal vi tilbage. Så balance, balance. Højre hånd, venstre hånd, og rundt. Og som altid, det siger sig, at højre hånd i tallen. Par 3, og nu kan vi sige, jeg afviser par 2. Den par 4 vil gerne danse. Finde den foran, balance, balance. Balance. Højre hånd, venstre hånd, og så er en til halvkøb. Og det er nu for 2 stil til jeg afviser. Lad så. Men faktisk, jeg balance. Til side. Balance, balance. Højre hånd, venstre hånd. Højre hånd, venstre hånd. Og det var det, vi havde gjort. Par 4 på visit. Par 1 vil ikke danse. Men par 3 vil gerne. Dame ind foran. Balance, balance. Højre hånd,
venstre hånd. Vend mig i kramme. Og tilbage på egen. Klap. Instruktion til tyrfem. Dame under herrens højre hånd. Kompliment og op i lysekronen med højre hånd. Hændernes placering ved herremøllen. Kvindens greb om herren ved herremøllen. Tur 5. Lillorsje. Herremøllen. Kompliment til egen farmer og til kornet. Og rundt ved kornet. Og til kvæge på egen plads. Lysestæt. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Dame lukker. Kompliment. Og op i lysestæt. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Dame under. Kompliment. Og på plads. Par 1 venner. Par 3. Par 4. Og par 2. Dame inden foran. Du sover. Balance. Balance. Og så sidder du med. Sover. Balance. Balance. Og rundt med rækkerne. Og så siger du på rækken. Gå, stå, tilbage, så siger du. Gå, stå. Og en af fint til dig, partner. Og hermen. Og det er to gange rundt i gadedrengløb. Og tilbage på en plads. Venstre, højre, venstre, højre. Finde under, kompliment og op i lysestyr. Venstre, højre, venstre, højre. Finde under, kompliment og stå. Par 3. Par 1. Og par 2, og så par 4 til sidst. Du sover. Balance. Og den anden vej. Du sover. Balance. Balance. Okay. Altså var det fuldkommen det samme som før. Et sushi. Gå, stå, tilbage, sushi. Gå, stå. Ind og find egen partner. Og ind i herremiddel. Og igen to runder. Og tilbage på egen, og lysestag. Venstre, højre, venstre, højre, og indenunder, kompliment, og op i lysestag. Venstre, højre, venstre, højre, og indenunder, og kompliment. Så vender par 2, par 4 og par 3. Par 1 til sidst. Dame ind foran, sover, balance, balance. Chassis til siden, sover, balance, balance, og rundt. Et chassis, gå, stå, tilbage chassis, gå, stå, ind og find egen partner, og ind i møllen. Lysegrøn, venstre. Højre, venstre, højre, rundt, og op i lysekronen. Venstre, højre, venstre, højre, og rundt, og nej. Par 4 vender rundt, par 2, sidste rundt. Par 1, og par 3. Ja. Den foran, du sover, balance, balance. Sidste til siden, du sover, balance, balance. Og ned i knæ på den sidste runde. Det er en tradition for den her. Tilbage igen. Og ind og finde egen partner. Og nu er det baglæns. Held og lykke. Og også to gange rundt. Og tilbage på egen plads. Og lysekron hurtigt. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Og dame vinderne. Kompliment og op i lysekronen. Venstre, højre, venstre, højre. Og kompliment. Kompliment til det corner, dem overfor og egen partner. Og færdig.